Hej, det er Nina. Så jeg ved ikke, om det er en sønderjysk ting eller noget, men da jeg kom hjem fra ferie i december, der så min tandpasta sådan hæve. Navlunde. Og det er først her i går, at jeg faktisk blev enig med mig selv om, at nu var der ikke mere enig i. Så jeg ved ikke, om det er en sønderjysk ting i, at man bare ikke giver op. At man bare siger, nej, nej, der er lige, jeg er en gang med. Der er lige, jeg er en gang med. Og den har stort set taget så nu sind november. I november, der køjte nemlig en ny tandpasta. Jeg tænkte, ah, nu er der ikke særlig meget spærk i den. Der må heller lige købe for en ny igen. Og så er det først i gode, at jeg faktisk var nødt til at bruge den. Så ja, det siger noget om, hvor sparsomlig man kan være. Se, hvor fint det er udenfor. Så er det blomster og sne. Og ja, sne nu lige inde. Jeg er faktisk nødt til at slukke for alt af strøm her for at filme, fordi at jeg blæser i gang ude i køkkenet lige nu. Og det vil bare, jeg ville ikke have, at det skulle larme i nærmere video. Så jeg bare sådan, jeg kunne vente i en stuen eller sådan noget, eller jeg kunne bare slukke for strøm. Jeg behøver ikke strøm til at filme. Jeg tror bare, jeg slukker for strøm.